Gammeldags med hensyn til sådan noget. Så det går altså ikke. Så jeg vil have dit job, eller vil du ikke have dit job. Så må du klemme ballerne sammen, og så må du slappe af i weekenden. Hvor han føler også har taget 2 vagter. Spørg sin nætte, hun har jo katten. Det er stolpen, der har ramt med sin højre fod.